Så er vi klar til lanceringen af vores nye Firefree F712 brandfuge. Det er jo sådan, at jævnfør B18, så skal man sikre de brandadskillende bygningsdele der, hvor de sammenbygges. Og i den forbindelse så lancerer vi vores nye F712, som er en akrylbaseret brandfuge til at sikre de her overgange i eksempelvis en gipsvæg til et betondæk. Og udover det, så er den også dokumenteret til beton, stål, aluminium og træoverflader også. Udover at være dokumenteret til brand, så har den altså også dokumentation i forhold til lufttæthed og i forhold til lyd, hvor den performer rigtig godt, så den kunne sagtens anvendes i eksempelvis et etageboligbyggeri eller et kontorbyggeri, hvor der er ekstra krav til lufttæthed og til lyd. Firefree F712 brandfuge er selvfølgelig dokumenteret til mange forskellige typer af bygningsdele og i mange forskellige situationer, både horisontale og vertikale fuger i vægge og dæk. En anden vigtig pointe det er også, at systemet det er CE-mærket, og det gør faktisk, at der er en kontrol i forhold til produktionen, så vi sikrer, at det produkt, der blev brandprøvet nu her for nyligt, faktisk også bliver ved med at bevare sine brandtekniske egenskaber i årene fremad. Og det er jo en vigtig pointe, så man ikke sidder med om 5 eller 10 år og har en gammel prøvnings- og klassifikationsrapport på et produkt, hvor du ikke har styr på din produktion i den mellemliggende periode. Inde på vores hjemmeside scandisupply.dk, der kan du faktisk finde installationsvejledning på Firefree F712 brandfuge. Og her kan du se de specifikke situationer, hvor den er dokumenteret i forhold til gips og beton, stål, aluminium og træ. Udover Firefree F712 brandfuge, så finder du også andre systemer, hvis kravet for eksempel er til høj fleksibilitet, så har vi også andre systemer derinde. De her systemer de er selvfølgelig bygget ind i de brandadskillende bygningsdele, fordi det er tanken, at de skal kunne holde i mange år. Derfor er det også vigtigt, at man kigger på den forventede levetid af de her produkter. Og faktisk så er det sådan, at Firefree F712 brandfuge har en forventet levetid på over 30 år, og det vil sige, at der er minimalt vedligehold i forbindelse med byggeriets levetid og drift. Nogle gange der kan man godt være bange for, at en brandfuge det er sådan noget, der skal se ganske forfærdeligt ud, men det behøver det faktisk ikke gøre. Med Firefree F712 brandfuge, så har du faktisk mulighed for at lave et rigtig flot resultat, så du både kan anvende det, hvis det ikke er synlige fuger, men så sandelig også, hvis det er synlige fuger, der godt må have en flot finish. Firefree F712 brandfuge leveres i 600 ml poser, og det betyder altså, at du med en batteridrevet pistol faktisk kan komme rigtig langt i løbet af en arbejdsdag. Du er altid velkommen til at tage fat i os, hvis du har behov for at finde den løsning, du har behov for i dit byggeri. Og varen er altså på lager, og det vil sige, at det er levering dag til dag i hele Danmark. Så tag fat i os på 76 24 48 00, hvis du har behov for at komme i kontakt med en af vores brandtekniske rådgivere omkring en løsning på dit byggeri.